Hej og velkommen. Hej og velkommen til Bang & Olufsen Teknisk Forum BOTF her på YouTube. I dag er vi i Lyngby, og vi er på besøg hos Thomas. Og Thomas, velkommen til. Tak. Fedt at du vil være med i et interview her i BOTF. Tak fordi jeg måtte. Følger du med på kanalen? Jeg følger med en gang imellem. Jeg vil sige, jeg har for nylig, eller ikke for nylig, for et par måneder siden skiftede jeg lidt fra BioWorld til at følge med i din kanal i stedet for. Nå. For jeg synes, at den var det var mere digital på mange måder, så det var mere til højre benet, men selvfølgelig lidt smallere publikum, når det kun er på dansk. Meget smallere. Ja. Hvad er din baggrund, Thomas? Vi er her jo i dag, fordi vi skal snakke Bang & Olufsen app. Ja. Jeg har jo en del BOTF Champions og BOTF Top Fans, som betaler henholdsvis 9 og 19 kroner om måneden for at interagere lidt mere med mig og kunne deltage i, at de kan spørge dig om spørgsmål direkte igennem kanalen. Der har også lige været, at de kunne vinde en tv-kalibrering og sådan nogle ting, så for at differentiere det lidt. Mm. Og de har en masse gode spørgsmål til dig, som vi tager igennem senere. Spændende. Men først og fremmest vil jeg gerne høre, hvem er Thomas? Hvad er din baggrund i forhold til det, du laver i dag? Jeg er ingeniør fra DTU oprindeligt, og har så lavet software i snart 20 år. DTU i Lyngby? DTU i Lyngby, ja. Yes. Startede som konsulent, arbejdede som konsulent i 10 år for store virksomheder som Novo og for Vestas, og har bare arbejdet i alt fra embedded software, som kører i den der og i kameraerne derovre, til webservices, til cloud services, til PC software, og så er jeg så inden for de sidste 5 år havnet i applikationsudvikling til telefoner. Okay. Software, kan man sige, så man skifter tit spor, når man er softwareudvikler, og det er egentlig også med til at udvikle ens bredde og erfaring, at man skifter nogle platformer og ikke bliver for snæver i sit felt. Hvad synes du, der er mest spændende? De webbaserede services eller deciderede apps til telefoner? Jeg går ud fra, at det er noget Xcode til iOS og Arnold? Altså, jeg vil sige, at man kan jo altid have sine egne præferencer, men alle de forskellige platforme har sine egne udfordringer. Jeg vil sige, når du arbejder med cloud services og web, så har du tit en meget, meget stor snitflade mod dine brugere, og du har en evne til altid at opdatere dem nærmest live. Når du arbejder med embedded software, så skal du være helt sikker på, at det, der kommer ud i den, er rigtigt, før du lægger det ud, for det er de svære at opdatere. Og du kan simpelthen break dem, hvis det er, at du gør noget forkert. Præcis. Telefoner, det er sådan et andet sted midt imellem. Du skal igennem App Store, og så kan du så opdatere der din applikation med små dages forsinkelse, så du kan også reagere relativt hurtigt der. Men til gengæld så får du også en hårdere, kan man sige, konsekvens, end du gør med webservices, for det er meget UI-tungt. Mm. Du kan meget hurtigt med en lille fodfejl komme til at påvirke utrolig mange mennesker i deres daglige brug af deres applikation. Hvad med i forhold til, hvis nu ved jeg godt, nu fjerner vi helt det sikkerhedsmæssige aspekt, men det ville da være nemmere bare at lave en webbaseret GUI, baseret på noget HTML5, med de informationer, man nu kan i dag, og med den brugervenlighed, man kunne lave i HTML5, i stedet for at lave en dedikeret app. Ja. Til produktet, ikke? Der er nogle ting, du ikke kan igennem en browser, som man skal kunne for at kunne interagere med vores produkter. Og det er at snakke med netværk på den måde, vi gør, og snakke med Bluetooth på den måde, vi gør. Du kan godt gøre det igennem en browser, men det giver ikke den samme brugeroplevelse. Du vil hele tiden skulle bede om tilladelse, du vil hele tiden skulle have noget. Der vil hele tiden komme noget friktion for dig som bruger ved ikke at have en dedikeret app. Jeg kan godt se, i hvert fald Bluetooth-delen vil gå hen og blive lidt et issue. Ja, den vil blive et issue. Og så mener vi også, at den oplevelse, du får igennem en app, er en mere, det vi kalder en immersive oplevelse, som vi kan give dig. Mm. Browseren er super god, men vi kan ikke nå helt på samme niveau, som vi kan med en dedikeret app. Nej, det giver meget god mening. Ja. Spændende. Nu sagde du Xcode. Vi leverer jo både. Jeg ved godt, de fleste af vores brugere er hvad hedder det, på iOS. Hvor mange er delt op? Vi er cirka 70-30. Er det så meget? Ja, det er det. Nå, hold op. Så vi har en del Android-brugere også. Og grunden til, altså, og så derfor så bliver vi faktisk nødt til at arbejde i. Vi er ikke nødt til. Vi har valgt at arbejde i en cross-platform-teknologi. Så vi sidder og udvikler i noget, der hedder Xamarin. Ja. Og det vil sige, at vi kan ramme både Android og iOS med den samme kodebase. Så når I laver en compile, så ender det både til Android og til iOS. Præcis.
Det er et ressourcespørgsmål, men det er også et spørgsmål om, at vi havde nogle teknologier allerede i huset, og de lå tættere på udviklingsmæssigt, end det man gør her, når man sidder og arbejder med Xamarin. Så derfor så var der en bedre synergieffekt i forhold til de andre funktioner, vi har i BAO, i forhold til at vælge den her teknologi. Okay. Kan du hurtigt blive lidt teknisk, hvis vi begynder at bevæge os ned i den her, men det er... Det er så fint, det er jo teknisk forum, jo. Yes, som perfekt. Så vi er i bund og grund en .NET shop. Ja. Og skriver vores kode i C#. Og alle vores cloud services har lavet den her teknologi, og det vil sige, at vi faktisk har mulighed for, ved at vælge den her teknologi, både at spare i forhold til at kunne ramme begge platforme, men også kunne flytte ressourcer frem og tilbage. Så det vil sige, at folk, der sidder på clouden, de kan komme over og arbejde på appen, og det er folk, der på appen, kan komme tilbage til clouden. Selvfølgelig. Hvis vi havde valgt for eksempel Xcode eller Android, så vil du sidde der, og så vil du sort set kun lave det. Det er sjældent, man flytter sig fra Xcode og Objective-C og Swift til en .NET kodebase. Hvor ligger jeres cloud? Er det Amazon, I ligger på? Vi er i Azure. I Azure, okay. Vi har kørt services i Amazon, og jeg vil sige, det er sådan lidt tomatoes. Ja. Jeg vil sige, når de niveauer, de har nået begge to nu, der kunne vi godt ligge i AWS. Men i og med, igen, .NET, det er et Microsoft-produkt, værktøjerne passer bare lidt bedre sammen til Azure. Sådan gør de. Det skal lige siges, AWS er Amazons cloud, ja, som vi snakker om. Præcis. Ja, okay. Så hvad med hele... Nu går jeg ud fra, at du sidder med hele backend, den tekniske del af integrationen med produkterne, ikke? Ja, måske sådan lidt hurtigere om mit ansvarsområde vil være på sin plads. Jeg er manager for både cloud-teamet, som står med de cloud-teams, som ligger bag ved appen, så det er den backend, vi snakker med, og så er det app-team, som kurer selve appen. Så i virkeligheden så er mit ansvarsområde både backenden og frontenden, som i det her tilfælde er appen. Okay. Er du iOS eller Android-bruger? Jeg er iOS-bruger. Jeg har faktisk skiftet for 2,5 år siden nu. Jeg var meget dedikeret Android-bruger i lang tid. Det var Google, der fik mig til at tage springet. Jeg blev rigtig træt af Google, og de sporede alting. Og så tænker jeg, det var faktisk privacy-delen, der fik mig over iOS, og nu tror jeg ikke, jeg kommer tilbage. Nej, altså jeg vil også sige, at lige... Jeg tænkte, jeg skulle prøve at hoppe tilbage på Android. Jeg var på Android meget lang tid siden, har været iOS-bruger siden den allerførste iPhone. Røg til USA for at hente den, og det kostede mig 13.000 kroner eller sådan noget, og det var helt hjertet. Den tabte jeg så i en taxa. Nu bliver det meget personligt, men jeg prøvede at stikke af for taxaen i en kæmpe hestesbrændert, og der manglede jeg faktisk telefonen, den lå på bagsædet. Og så, det var en pirattaxa i København, og så dagen efter, så ringede den her pirattaxamand til min kæreste, fordi det var det nummer, der jeg sidst havde ringet til, og spurgte, om jeg ville have min telefon, og så han ville give mig telefonen, han kunne ikke finde ud af at putte SIM-kortet ud af den. Det sagde han helt ærligt, jeg ville stjæle den, hvis jeg kunne, men han kunne ikke finde ud af at tage SIM-kortet ud, og jeg kunne få den tilbage, hvis jeg betalte for turen, og jeg gav ham en kasse bajer. Så jeg gav ham en kasse bajer, og jeg fik min telefon tilbage. Det skal lige siges, at da jeg vågnede om morgenen, blev jeg simpelthen så ked af det over, at jeg mistede den telefon. Og du ved lige så godt som jeg, der er et kæmpe sort marked på Den Blå Avis for ting, der ikke er ude i Danmark. Og det var der også på den telefon. Så jeg var selvfølgelig ude, efter jeg var vågnet, og købe en mere. Så på det tidspunkt, hvor jeg ringede til min kone, eller min kæreste, det er min kone nu, men det var min kæreste på det tidspunkt, der havde jeg så to. Ja. Dum historie, ikke? Nå, hvad var det, jeg kom fra? Android, faktisk. Det var Android. Ja, jeg skulle prøve Android. Og jeg tænkte, nu vil jeg lige give det et forsøg med en Note, Samsung Note. Og jeg blev faktisk ret glad for det i en uges tid, så begyndte jeg at blive rigtig træt af det igen. Ja. Og det var det her med, at for eksempel, hvis du snakker i telefon, og der er nogen, der ringer på Skype, så kørte Skype også igennem og ringede direkte ind i øret på en. Ja. Hvor at integrationen på Apple-platformen bare er, jamen nu har jeg telefondelen i din telefon, så nu er der ikke nogen andre, der kan gå ind og overtage det. De detaljer er på plads. Det var det ikke på Android, så jeg blev ret hurtigt træt af det igen, og måtte skifte tilbage igen. Ja. Men det er jo meget potato. Ja. Der har været rigtig mange, der havde spurgt ind til, om der bliver udviklet specielt til iOS kontra Android, og det har vi jo så fået svar på nu, at det er der bare ikke. Der er nogle små forskelle, og det er den widget, vi har, som vi for nylig lanceret her ved 2-3 versioner tilbage, som giver hurtig adgang til nogle funktioner, som vi også kan komme lidt ind på senere hen. Den er ikke til Android endnu. Vi kigger på at lave den til Android. Det er sværere at lave det samme på Android. Jeg vil sige, du har en meget større frihed på Android, men det er svært at lave det helt lige så godt på Android. Vi har eksperimenteret med det, men vi er ikke klar. Det er i widgets. Jeg kan lige vise det her over i siden. Det er, når man swiper til venstre på iOS, så har du dine applikationer nede i bunden, hvor du kan sige, vil du ind i... Og der er lige en ting, jeg ikke forstår her, Thomas, og det er, du har to muligheder på de widgets. Den ene er touch to join. Genialt. Den anden er
at så kommer jeg ind på produktet. Ja. Det skal jeg jo ikke. Nej. Jeg skal enten skrue op eller ned, ja, eller jeg skal touch to join. Præcis. Jamen lad os lige så godt, vi kan lige så godt tage den jo. Det første vi gjorde, det var at tænke på, at du skal bare hurtigt ind på dit produkt, for ja, ja, det ville være smart, så kan du få en genvej ind til for eksempel Bluetooth produkter og så videre, men det, når man kigger på det, så giver det overhovedet ikke nogen mening. Nej. Fordi at du, det eneste du gør, det er at spare to klik, ja, eller et klik, når du åbner appen, og så er du inde på produktet. Og grund til, at widgeten er ret interessant for os, og noget vi kommer til at investere i fremadrettet, det er, at vi også har lavet brugerundersøgelser, som viser, at den hurtige adgang til features er faktisk noget, som folk efterspørger rigtig meget. Det tager for lang tid at komme ind og gøre det, du gerne vil. Mm. Og hvis du går ind og kigger på noget, hvad er det, du gerne vil have hurtig adgang til? Touch to join, ja. Og så er det den simple kontrol, som du snakker, ja, om. Ikke? Det er volumen, det er brev, det er next, previous to next, og det er play og pause. Og så vil vi egentlig også gerne bringe sådan noget som listening mode derind. Så det vil sige, at hvis du kigger på din shape, så har du, ja, nok formentlig set, at du kan sætte den i stereo der, som et lille plaster på såret, med den ikke kan huske det endnu. Er det kan den nu? Det kan den nu. Det kan den nu. Ja, ja. Den lavede vi før det der kom ud. Så, så det heldigvis kan den huske det nu. Men ja, så kunne man få hurtigt adgang til det, og mere af det kommer. For eksempel, når jeg tager et par H9i høretelefoner, ja, så per default, hver gang jeg tænder for dem og connecter dem til min telefon, så anti-noise cancellation sat til, ja, og en eller anden form for transparency mode. Ja. Hvor at hvis jeg nu slår det fra, og gerne vil have det slået fra, altid, ja, det kan jeg ikke på nuværende tidspunkt, for hver gang jeg booter produktet op igen, så er det jer, der ved bedst i forhold til, at det skal altid være på. Ja. Der ville det være fedt, at den nu huskede de sidste, altså der må ligge en eller anden config-fil, ja, på appen, der siger, nu har jeg de her høretelefoner, jeg går altid ind og, ja, gør det her. Ja. Gem det til næste gang, ligesom med shapen, gem stereo mode. Gem stereo mode. Produktet bør faktisk huske det. Og det kan være, at vi lige skulle prøve at kigge på vores, det vi kalder on-the-go-kategorien, som er høretelefoner og Bluetooth-højtalere. Vi er for nylig begyndt at skrive noget af den software selv, så når vi kigger på H95 og den, der lige er blevet lanceret, Beoplay HX, ja, så er det faktisk et software, som vi skriver. Hedder det en HX eller en H10? Jeg kalder den HX. Modtaget? Ja, ja. Ja, ja, fint. Ja, jeg har ikke hørt, hvad marketingmotoren har sagt endnu der. Der ved jeg ikke, om det var en fejl. HX eller H10. Jeg ved, om jeg kan bytte den med hinanden. Sådan interchangeable. I don't know. Anyway, det betyder, at vi har væsentligt mere kontrol over, hvad den her software skal kunne. Så det vil sige også, at vi kunne se, at softwaren, de her on-the-go-produkter, kommer til at bevæge sig noget hurtigere. Der kommer oftere opdateringer til, ja, de produkter. Fordi for eksempel, så sådan nogle ting, når vi lancerer det, vi finder ud af, at folk irriteret over, at den ikke husker for eksempel nogle indstillinger, så er det noget, vi kan gå ind og ændre meget nemt, hvor vi før var afhængige af partnere for at lave den her slags ændringer. Ja. Er der 3D-touch i jeres widgets? Der er 3D-touch i vores widgets på de iOS-device, som stadig understøtter det. Ja, okay. Det er der. Jeg har ikke selv prøvet det, men det var derfor, jeg spurgte. Jeg tænkte bare, det de har lige lavet om i deres widget-struktur, så vi skal lige, der er lidt catch-up for os i forhold til de ting, der kom med den seneste iOS-version. Okay. Når nu man oplever, sin app mister billeder af produkterne og sådan nogle ting, ja, hvor er det henne, det fejler? Er det cloud services, eller... Ja, det er, er det Eclipse Mark 2, vi snakker om nu, eller er det... Det kunne det jo for eksempel være. Ja, ja, det er en liten teknikalitet, men det er noget af den måde, vi styrer billederne på vores backend på, som gør, at den kan hoppe af. Okay. Og så er det den måde, at vi ligesom identificerer de forskellige produkter på. De har noget, vi kalder typenummer. Og hvis det er typenummer, det går galt, så er det, den går op og prøver at finde en pakke, som ikke findes. Ja. Det er for heldigvis noget, vi kan fixe cloud-side, så jamen, så vidt jeg husker, kom den med i den seneste. Den er i 3.11, ja. Yes. Den var bare ikke i 3.10, der mistede den lige... Nogle gange er der en forbindelse mellem, at der både skal ske en opdatering på app og cloud, og det var tilfældet her, så det er derfor, den er i 3.11. Så når nu du sidder med hele backenden af det her, jeg havde selv et kæmpe problem for ikke så lang tid siden. Ej, det passer ikke. Det er et års tid siden. Ja. Og endte faktisk med at skrive til din kollega Christian, ja, i form af, at måske han kunne hjælpe. Jeg var der, hvor at jeg måtte kaste håndklæde i ringen. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Det var sådan, at jeg havde en Beosound Core, som jeg tilsluttede til en Shape. Den havde været en Core før, men jeg købte den, og så købte jeg kun de dele af en Shape, ja, jeg skulle bruge, og så tilknyttede jeg den til det. Ja. Og lige pludselig, efter en halv time, så blev det tilbage til en Core. Ja. Det endte faktisk med, og det er jo her, hvor jeg bare lige vil gøre opmærksom på, også for seerne, at der er rigtig mange ting, der spiller sammen. Mm.
før at det her det bliver rigtig godt. Ja. Og mit problem var, at det blev altid til en core. Der stod Beosound Core, når jeg gik ind i oplysninger, så stod der, det var en shape. Ja. Det var simpelthen min Apple HomeKit-app, hvor jeg havde været inde og tilføje min Beosound Core i sin tid. Og der havde jeg ikke tænkt videre over, at nu var det jo blevet til en shape. Så ja. Den handshakede med Apple HomeKit-appen. Efter en halv time, så gik BO-appen ind og sagde, hov, det er jo en core, så lavede den produktet tilbage igen. Ja. Og nu stod der faktisk i appen, lagde jeg mærke til, at den her indstilling skal ændres i Apple HomeKit. Ja. Eller i Apple Hjem-appen. Ja. Så der må også være en helvedes masse arbejde i forhold til integrationerne. Konflikt. Det, der sker med en core, det er, at i det øjeblik, du sætter forstærkeren i, så skifter den identitet. Præcis. Og så bliver det til en shape. Ja. Og den skifter netop præcis det, jeg snakker om før, som er en typenummer. Det vil sige, aha, nu ved vi, det er en shape, og så viser vi et billede af en shape. Ja. Og hvordan den sådan lige, jeg kan faktisk ikke lige gennemskue, hvordan den præcis kom tilbage der. Men det er, som du siger, det er utroligt komplekst, når vi laver nogle sammensatte produkter på den her måde. Og det, der så for eksempel sker med vores kontur, som snart får et rul mere, det er, at der har vi faktisk ikke gjort det, at den siger, at den er en kontur, når den bliver sluttet sammen med en skærm. Så vi har ikke fået samme integration, som vi havde med vores shape. Okay. Og det er derfor, der stadig er nogle børnesygdomme i det fjernsyn, som gør, at vi nogle gange kan komme til at vise en stage. En stage soundbar, ja, ja. Hvis den var blevet fundet i vores QA, så er den heller ikke kommet ud. Men det skal vi nok få fikset nu. Hvem sidder og laver QA på det der? Vi har vores egen QA. Okay. Så vi har vores egen app QA, som sidder og tjekker alt, inden det kommer på markedet. Okay. Men vi har en utrolig stor kompleksitet. Så når jeg sidder og laver en ny version, så sidder jeg og laver en vurdering af, hvad der skal testes. Mm-hmm. Mængden af produkter og mængden af features er blevet så relativt stor nu, så jeg er nødt til at se meget hårdt på samarbejde med ham, hvad det er, der bliver testet og hvad der ikke bliver testet. Ja. Og til synligheden røg farveskifteren igennem hullerne der. Okay. Og det jamen, fejl kan ske. Ja. Det er fair nok. Ydermere er der så også hele den backend, at det skal kunne snakke sammen det hele. Mm. Og der er forskellige platforme, som jeg har forstået det nu, I har. Platformen, som der er på Beosound 2 og de andre, så har I Mozart-platformen på level. Vi er i en transition, ja. Og det er også derfor, jeg siger, at der er nogle huller. Det er også, fordi vi er i en transitionsfase nu. Det er ikke, fordi de huller de skal nok blive lukket. Vi er i en transitionsfase nu mellem nogle produktplatforme, som du peger på her, som har heddet AC, og nogle, som var fra de gamle Play-produkter over til nogle nye produktplatforme. Og indtil de produktplatforme ligesom er kommet ud i hele porteføljen, så har vi nogle overgange, vi har noget overlap, som gør nogle gange, at jeg bliver nødt til at skjule noget i appen, eller i hvert fald lave nogle ekstra strukturer, omskrivninger for, at det her det ser ordentligt ud som dig forbruger. Og ja, så oplever du så, at dit kontur bliver til en stage, ja. Desværre. Ja, men man kan jo sige, nu er jeg... Jeg gør det. Jeg har kun fladet den, fordi jeg synes, at det var lidt komisk. Ja. Og så synes jeg også, det er lidt sjovt at lige prikke lidt til jer en gang imellem. Og det har I efterhånden også fundet ud af, tænker jeg. Men jeg er jo fløjtende ligeglad, om der rent faktisk er et billede på eller ej. Mm. Hvis det virker, så virker det. Ja. Og det er der bare andre, der ikke er. Ja. Og dem skal man jo også tage hensyn til, tænker jeg. Grundlæggende så har jeg det sådan, det skal bare være i orden. Mm. Men igen, som du siger, så når der er et produkt, der kommer ud, så bliver jeg nødt til at løbe efter det også. Og jeg ville ikke have ladet det lukke ud, hvis det var, at jeg troede, problemet var så stort. Jeg havde ikke ladet den her fejl komme ud, hvis jeg vidste, at det var så udbredt, som det var. Okay. Jeg har set enkelte fejl i vores QA, men hvis jeg vidste, at det var så nemt at genskabe, som jeg har set i din video, så havde det ikke kommet ud. Så okay. havde vi fået ret. Okay. Så min chef, han sendte den faktisk til mig for et par dage siden, ellers havde jeg faktisk ikke vidst, at den var der. Jeg har ikke lige fulgt med for nylig. Jamen, det er fint. Det er så fint. Nå, men det er jo fedt, og det er jo helt fair. Altså, fordi der skal ske fejl. For hvis ikke der sker fejl, så arbejder du ikke. Jeg har det selv med mine ansatte. Hvis ikke der er plads til, at de laver fejl, jamen så bruder de ikke nok i systemerne jo. Ja. Og der skal ske fejl. Og det, jeg synes, det er helt fair. Jeg kom jo bare tilbage med det, fordi at det var lidt sjovt. Ja. Hvad med i forhold til hele designet af appen? Ja. Er du med ind over det grafiske UX? I høj grad. Er du det? Okay. Men ikke som laver af det. Jeg har en mening om det hele, ja. Så det er den, i den funktion, og så går det til mig for at få den tekniske indsigt i, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Mm. Så fordi det er jo tit et overlap imellem
man vil gerne lave en oplevelse, men kan den oplevelse teknisk gøre at lave, enten på grund af det programmeringstekniske app, men ellers på grund af det produkt, vi har med at gøre. Ja. Så vi har et dedikeret UX UI team, som sidder der, men de to UI designer, vi har, de sidder på mit hold, men er underlagt UX-afdelingen i BU som helhed. Okay. Så det vil sige, som en dag til dag, så er de en del af mit Scrum team, som det hedder. Mm. Og vi kigger på alle de ting, de laver, og de får feedback og vores arbejdsproces kører i høj grad mellem mig, dem og udvikling, frem og tilbage i cirkler, indtil vi har noget, vi synes er godt nok. Mm. Og så skal de selvfølgelig melde ind til den egentlige UX og UI-afdeling, som sørger for, at vi er up to standards i forhold til brand, i forhold til BO som helhed. Hvad med sådan noget som, en ting jeg savner, det er sådan noget som globalt skru op og ned. Ja. Det kunne være fedt. Det kunne. En anden ting kunne være, at du har alle dine produkter. Hvis man nu siger, at man lige swiper til venstre, og så har du volumenkontrollen på alle dine produkter, ja, samlet et sted. Tag det, løb med det. Jeg synes faktisk, at appen er rigtig fed. Jeg synes, den er eksklusiv. Jeg synes, I har formået at lave noget, der er rigtig lækkert, kontra BeoLink 2-appen, som jeg synes var helt hjernedød. Men hvis man bare vidste, hvordan man havde... Man kunne godt se, hvem det var, der havde tankerne bag, hvordan og hvorledes det var tænkt. Ja. Men i dag, det er virkelig... Jeg synes, det er eksklusivt lavet, og det er fedt, det der. Nu siger jeg, at jeg er ligeglad med billederne, men det er da meget fedt, at man lige kan se alle sine produkter et sted. Præcis. Jeg kan godt lide det. Det er slet ikke det. Ja. Jeg synes, iPad-versionen er absurd fed. Med at der har du også lidt større real estate. Men jeg synes, jeg mangler den her globale feeling til alle produkter. Hvis vi lige skal tage et skridt tilbage og fortælle lidt historik omkring appen, så startede vi med at skulle erstatte Viomusic, som du måske kan huske, helt way back. Det var den første opgave, jeg fik. Lav en ny iteration om på Viomusic. Vi lavede en ny iteration om på Viomusic og understøttede en stribe produkter der. Derefter så skulle vi overtage Vioplay-appen, og så kom det alle on-the-go-produkter ind. Så har vi efterfølgende så skulle få fjernsyn på, for de var ikke på i starten, og så har vi så skulle få de nye produktplatformer form på her, der snakker vi om balance og om level, og så om de nye on-the-go-platformer, som er H95 og HX. Ja. Det betyder, at vi faktisk har en app, som har udviklet sig over meget, meget lang tid, men egentlig med den grundlæggende samme tankegang i forhold til UI og UX. Der er selvfølgelig sket noget udvikling, men i virkeligheden så har vi måttet få det hele til at passe ind i den samme oplevelse, og der er blevet begået nogle kompromiser. Som er også noget af det, som vi rammer, når vi sådan, så rammer et produkt, som ikke sådan helt opfører sig som de andre, så er det, vi rammer nogle af de kompromiser, som vi har taget, de beslutninger, vi har taget tidligere, og siger, så bliver det sværere at lave inden for de rammer, som vi har sat op. Så det, vi faktisk er ved at gøre nu, det er, at vi er ved at tage to skridt tilbage, og så prøve at gentænke nogle mere grundlæggende ting omkring appen. Hvordan kan vi skabe en ensartet oplevelse for dig som bruger, lige meget om du har et on-the-go-produkt på høretelefoner, eller en Beosound 2, eller en Eclipse, eller en Balance. Og det, der kommer til at ske her hen over 21, der vil I se nogle mere grundlæggende ændringer i appen. Og der kan vi blandt andet se, som et eksempel på det, der er, at vi vil meget gerne have en ensartet tilgang til det, vi kalder playeren. Det vil sige, der hvor du går ind og blandt andet styrer play-pause, prøv next og styrer din volumen. Sådan så den bliver ens for alle produkter. Lige nu der kan du komme ind i en situation, hvor du så trykker, og så kan du godt få din Beosound 2 derned. Men hvis du trykker på en høretelefon, så kommer du et andet sted hen. Hvis du trykker på en balance, så kommer du et andet sted hen. Den slags inkonsistens, den vil vi gerne af med, så du får en ensartet oplevelse. Vil man i fremtiden kunne tage sin høretelefon og høre musik via BO-appen? Så jeg kan gå ned. Jeg har tilknyttet min Deezer-account. Vi har nogle spikes på det, som vi kalder det. Det vil sige, at vi går ind og prøver noget af. Mm. Vi er lidt i tvivl om, hvor mange brugere vi vil ramme med den feature her. Ja. Fordi at hvis vi kigger på vores brugere, så er det tit, at dem, der bruger meget tid i appen, de bruger meget tid i appen på de her produkter. Det vil sige wifi-produkter, men dem, der har on-the-go-produkter, de kommer sjældnere ind i appen. De kommer ind for at softwarebasere, de kommer ind for at tweak deres lyd, men om de vil komme derind for at spille musik, det er lidt i tvivl om. Hvad hvis jeg vælger en Beosound Level eller en Balance og gerne vil høre musik inden for appen af?
Ja, der har du BO Radio indtil videre. Og så, så ved du jo også, at vi arbejder på at få tingene til at hænge mere sammen. Så over de næste, over det næste år, så vil I se, at tingene kommer til at hænge meget bedre sammen. Fedt. Og der kommer til at være flere skridt derhenad. Vi bliver nødt til at tage det i bid, for det er utrolig udfordrende. Multirumsteknologi, der er jo lidt at vælge imellem efterhånden. Hvor man sige. Hvor at det hele virker med AirPlay, det hele virker med Cast, men Network Link, der virker det kun på AC. Ja. Så det vil vi se, det er at stille og roligt i løbet af 21 her, der vil vi tage skridt hen imod at få tingene til at hænge bedre sammen. Så det vil sige, at du også vil kunne komme ind og styre dine produkter inden for BO-app. Hvad med sådan noget som det helt store inden for app-teknologi, bare inden for apps og UI i forhold til computer, dark mode? Ja. Er det noget, man kigger på? Vi har det første lille skridt derhen mod kommende ud meget snart. Er det rigtigt? Og så må vi se, hvor det tager sig hen derfra. Vi har haft en del efterspørgsel for det. Er det rigtigt? Ja, det har vi faktisk. Overraskende mange. Nå, altså, jeg vil sige, fordi der, hvor jeg tænker dark mode, det er jo meget det æstetik, men så er det også... Det er fedt, når i, kan man sige, om aftenen og så videre, ja. Så du ikke får så meget lys blæst op i hovedet. Ikke? Og for eksempel også, hvis du fortæller, at du har en iPad hængende på væggen, når den der hvide UI, så lyser det meget op. Altså, mit problem er, at når min søn han sidder og skal fodres, så sidder han på en trip-trap-stol for enden af bordet sammen med min kone, som sidder og stopper mad i hovedet på ham. Og så sætter jeg noget musik på. Men jeg er simpelthen stoppet med at gå hen til appen og sætte musik på, fordi at så lyser den op, og så er der bare ikke noget, der er mere spændende end den app der. Det er det. Med mindre jeg sætter den over på, hvor jeg kan se, hvad jeg spiller, fordi det er jo sort. Ja. Men det er meget sjovt, at den integration med ham og lige præcis den app der, de er bare gode venner. Ja, jeg tror, det er børn og iPad til det hele taget. Jamen, det kan godt være. Han er ikke så gammel, at han er der endnu, men ja, den er meget spændende for ham. Men det vil sige, dark mode er noget, man kigger på? Ja, det er noget, vi kigger på, og noget, vi overvejer at lave. Problemet er bare, at den app den er så stor nu, så vi skal time det rigtigt, for det er en meget, meget stor opgave. Og vi vil nok også se, at det kommer i skridt. Så for eksempel så vil man se, at når vi begynder at kigge på det her, at du vil se visse områder blive mørke, men du vil ikke, for eksempel når du kommer ind i settings og de undersider, så vil de ikke, de ikke være sorte. Fordi at opgaven er så stor. Mm. Men så vil vi tage de sider, du er i. Ja, fordi webdelen i produkterne, der har vi jo, det er jo bare sort det hele. Død lækkert faktisk. Ja. Og meget nem at tilgå. Men hele UI på appen er jo bare meget in your face. Den er ikke roadmappet endnu, men vi har haft mange efterspørgsler for det, og vi er ved at lave noget nu her, der kommer ud meget snart, hvor man kunne se en lille snært af det. Men den gennemgribende redesign til så du selv kan vælge on the fly. Jeg tror faktisk kun det er widgeten, der understøtter det lige nu. Okay. Men du er ikke den eneste. Jamen jeg tænkte bare, det var et meget godt spørgsmål. Ja. Jamen, det er da meget sjovt, der også er andre, der synes, det er spændende. Det er der. Og det, altså, jeg synes også, det er sort. Det ser også eksklusivt ud. Jeg synes, det er pisse fedt. Det gør det. Nu vil jeg så lige sige, at hele UI på BO-appen, jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Generelt. Jeg synes, det er en pæn app. Den er flot lavet, den er velproduceret. Men tager jeg min BO Living-app, hvis den bare lige fik samme overhaling, og blev lidt mere raffineret og lækker at se på, så vil den til 10 gange mere eksklusiv ud, end BO-appen gør, synes jeg. Ja. Men det er kun på baggrund af, at når du vælger dit rum, for eksempel spisestue, så kan du se, at i baggrunden, der kører musikken, og det hele bevæger sig lidt. Ja. Og der er bare noget lidt mere lækkerhed ved det. Lidt mere eksklusivitet i det, synes jeg. Jeg vil sige, at de har den luksus, at de så kun bliver nødt til at fokusere på den her slags produkter, hvor at vi har en meget, meget stor volumen af on-the-go-brugere også, som vi bliver nødt til at tage os af. Så derfor spreder vi os lidt mere tyndt, kan man sige på den måde, hvor de kan fokusere meget på én oplevelse, så skal vi fokusere på rigtig mange oplevelser. Det er rigtigt, og man kan sige, at on-the-go, de tager jo tit, jeg skal høre Spotify, jeg skal høre Tidal. Det er jo ikke alle, der bruger Deezer. Og det er igen det der med, jeg var lidt inde på før, det er kompromisets kunst. Så fordi vi bliver nødt til at have én oplevelse her. Så vi kan ikke kæle for en bruger, som vi ved, der er kun er så mange procent af en i appen, men som er all in. Mm. Vil sige, det BioLemming-brugerne, det er også dem, der vil nødvendigvis formentlig være længst eller mest inde i appen. Det er dem, der bruger content-delen, som vi kalder den, og det må sige musik-delen. Mm. Men hvis jeg bruger al min udviklingstid på dem,
så har jeg ikke nok til også at tage mig af den store procentdel, som hedder vores on-the-go-brugere, som er størstedelen af vores brugere, hvis man kigger på vores brugerdata. Men det er jo klart, der bliver også solgt headphones i... Det er det, men det er jo de valg, man må tage. Ja. Det er jo de valg, de må tage, fordi at så vi kan jo heller ikke have, som vi kommer tilbage til med dit eksempel som fra Contour der, vi kan jo ikke have et produkt, som ikke findes i appen. Så selv special edition on-the-go-produkter kommer også ind i appen. Ja, okay. Så det er jo nede med, at det har alle detaljerne på plads. Ja, fordi altså, nu er BO jo kendt for at se mig. Vi laver en produktlancering. Ja, så kom der en ny farve. Det er fandme flot. Men det er jo vigtigt, at det jo netop er en del af, af appen, ikke? Jo, det er det. Ja. Og det er faktisk noget, jeg har kæmpet en del for at få med. Og igen, bag til lidt nørderi. Vi har arbejdet meget med at få alt, hvad der hedder billeder og assets, flyttet op i clouden. Fordi så er vi ikke afhængige af en app-launch med en produktlancering eller en farve. For der kommer, som du siger, mange farver. Jeg kan ikke lancere en ny app, hver gang de bestemmer sig for, at der kommer en ny farve. Nej. Fordi at så skulle jeg lancere hele tiden, og jeg vil have hårde deadlines hele tiden. Så det, vi har lavet nogle cloud-systemer, hvor alle de her assets ligger, og så har vi en dato og et klokkeslæt, og når det dato og klokkeslæt rammer, så bliver den asset pakke, som vi kalder det, frigivet, og så kan du se den i din app. Så dukker den nye Alonso-variant op i din app, eller hvad det nu er. Ikke? Ja, okay. Ja, eller så må man udgå. Du så ikke Formel 1? Nej, jeg så ikke Formel 1. Han udgik. Et andet spørgsmål, helt personligt for mig, Beosound Core, det mest usexede produkt, I nogensinde har lanceret. Mm-hmm. Det er grimt, det er kedeligt, jeg synes, at der Essence er pænere, den hvide kasse, men Core'en er bare så usexet, som noget kan være. Beosound Core er jo som regel altid et musiksystem, som du vil sætte til dine nuværende højtalere. Ja. Hvorfor er det, at når du går ind i din Core, så hvis du tager webdelen, så går du ind og siger, men det er et par Beolab 6000, jeg er sat til, eller det er et par Beolab 18, jeg er sat til. Ja. Du vælger det preset, der passer til de højtaler. Hvorfor er det, at den så ikke ændrer billedet på den grimme, grimme, sorte, runde kasse til et super lækkert high-res billede? Ja. I har 100% billeder helt tilbage af Beolab 5000 og op efter. Ja, der vil du faktisk, det er så der, hvor vi igen bliver, der bliver det lidt billedteknisk. Jeg har prøvet flere gange for at få det der til at ske. Hver gang så sidder designerne og river sig selv i håret, fordi alle billederne, det kan godt være, ja, der er et billede, men så er der baggrund på. Så skal vi sidde og klippe det ud af en baggrund, og så er det for en anden vinkel, eller så er det ikke høj opløsning nok, eller så mangler der en variant, eller mangler en farve, eller så hvis jeg skal gøre det her, så vil det blive halt. Og det er det, der er lidt af problemet. Jeg har haft det, vi kalder Epix på det. Vi har kørt flere designrul på at prøve at få det her til at ske. Hver gang havner vi kan simpelthen ikke skaffe assets på de produkter. Jeg kan godt se, at du har et problem med for eksempel Beolab 1. Ja. Der skal du både have blå, vinrød, sort, grå. Ja. Det er mange ting. Det er mange ting. Og nu har jeg jo selv lige siddet og brokket mig over, at jeg ikke kunne vælge den farve. Så kan jeg jo heller ikke tillade mig at sige, at det ville være godt nok bare med den ene farve. Det bider mig selv. Jeg kan sige, og den største udfordring, det er faktisk ikke farveudvalg, og vi ville måske nok kunne støtte op, men det er tit, at den måde, vi tog billeder på, den ændrer sig. Eller den måde, vi tager billeder på, har bare ændret sig over produkterne. Men så på et tidspunkt, så skulle det stå på en overflade. Og så svævede det frit. Og du vil blive overrasket over, hvor svært det faktisk er at få det der til at se ensartet ud. Så hvis du sidder og vælger farverne, så vil du få produkter, der hopper, eller skifter vinkel, eller... Men er det ikke, retning, ikke de produkter, der er i appen nu, det er vel ikke billeder, der er taget, det er vel lavet i grafisk departement? Det er først for nylig, vi har taget den vej og begyndt at lave det hele CGI eller computer generated. Jeg tænkte bare, at der må da kunne sidde en eller anden praktikant og lige sidde enten og fritskrabe eller tegne. Før i tiden var alt photoshoots. Var det virkelig det? Alt var photoshoots. Okay. Og så sad man og retuscherede og lavede billederne bagefter. Nu laver vi det, kommer vi til at lave det hele CGI, og vi vil også kunne se en gevaldig udvikling i, hvad vi så kan vise i appen. Mm. Derhjemme, Thomas, hvad lytter du til, og hvad har du i høretelefoner? Har du noget fjernsyn, og hvad bruger du selv af BO-produkter? Jeg har en Beosound 1, som jeg står nede i mit køkken. Ja. Så bruger jeg meget en Level lige nu. Ja. Men det må jeg sige, det er en låner. Ja. Så den tester jeg en del på, og jeg er helt vild med batteriet i forhold til Beosound 1.
Fordi det var så meget længere. Jeg vil sige, at jeg tog mig selv i, jeg har også lånt en level af jer. Og så havde jeg bare stillet den over i hjørnet, fordi så jeg skulle lave en video af den, og så glemte jeg lidt om det, og så skulle jeg tilbage til det. Og da jeg så tog den igen og tændte for den, så var der stadig batteri på. Ja. Altså, den holder bare lang tid. Den holder bare lang tid. Den er verdens forskel. Helt vildt. Så har jeg rigtig mange on-the-go-produkter. Lidt af hvert. Ja. Vi har også noget employee sales, så der var det noget, der røg til ungerne. En A1'er til hver af dem, så kan de høre musik på værelserne og så videre. Ikke? Og så også noget til familien selvfølgelig. Og så mit absolut yndlingsprodukt er min Shape, som sidder i mit køkken. Beosound Shape? Beosound Shape. Ej, men det er jo mit yndlingsprodukt. Shape? Mm. Hvis jeg siger en lyserød tegle i appen, hvad siger du så? Ja, det er ikke den bedste farve, vi måske har valgt, som at være front på det produkt. Det kunne man ikke? Hvor svært ville det være? Og lige nu, når vi var færdige med det interview, at du hoppede ind i appen, og så lige tog marineblå, den sorte, ja. Infantry green, og lige puttede nogle kvadrater derind også. Hvis jeg graver tilbage i min hukommelse, så tror jeg godt, jeg kan huske, hvorfor vi strandede der. Det var fordi, vi ville gerne have den oprindelige form derind. Vi ville egentlig gerne kunne vise hele shapen, og vi har egentlig også en rendering, som vi kan vise direkte fra den konfigurator, der er. Det er det samme, der bliver brugt i en PDF, hvis man har været i en konfigurator, og download PDF, så er det den, vi kan vise der. Der var to grunde til, at den ikke blev vist. Det var, at kvaliteten er ikke høj nok. Okay. Så opløsningen på billederne er ikke høj nok, og vi havde kæmpe skaleringsproblemer. Men ja, fordi hvis du har 30 tiles, så ser det dumt ud i sådan en lille... Så ser det dumt ud i sådan ja, okay. et billede. Det kan jeg godt følge. Men, Monique, jeg kan finde nogle flere farver til jer. Det tænker jeg godt, jeg kan. Det ville være fedt i hvert fald. Ja. Okay, så Shape. To eller fire højtalere? Fire højtalere. Ja, fire det er en sweet spot. Ja, sweet spot. Den sidder over min spisebord. Ja, det er uden tvivl den, jeg bruger mest. Nu tæller køkkenradio ikke helt, men når jeg den, jeg hører musik på, så er det den, jeg hører. Så jeg har haft et sæt 17'er, og jeg har haft en 19'er, så er jeg sluttet til mit fjernsyn. Det er altså det mest undervurderede setup for Bang & Olufsen nogensinde. Ja. Det er et sæt 17'er og en Beolab 19. Prøv at, i min optik, hvis jeg skulle sidde her og lytte til musik, så vil jeg hellere lytte til to 17'ere med en 19'er, end jeg vil lytte til to 18'ere med en 19'er. Ja. Jamen, jeg vil også hellere lytte til to 17'ere med en 19'er, end jeg vil lytte til to Beolab 20'ere. Jeg var helt vild med det produkt, men jeg fik det simpelthen ikke brugt nok. Nå. Så det sad i min stue, og jeg havde en idé om, at det skulle fungere sammen. Jeg har kun et LG-fjernsyn. Ja. Og det var simpelthen for bøvlet at få det til at fungere ordentligt med det. Og da jeg så fik shapen i køkkenet, så røg det. Ja. Så røg det. Og nu kigger jeg på en stage til mit LG-tv. Ja, er det en C9'er eller en CX? Det er en C9'er. C9'er. Ja. Fedt tv. Det er dejligt tv. Det er fint tv. Så men jeg også... er helt enig med dig med 17'erne. Altså jeg fik blæst begge mine naboer bagover der fik den kørt. Det er så der. Undervurderet. Jeg siger nu jeg er gammel metalhoved, og det er sjældent at jeg kan skrue fuld smadret for Pantera, uden at jeg kan høre nogen som helst forvrængning i musikken. De er sindssygt fede. det er helt vildt. Ja. Jamen, jeg er så enig. Ja. Men det vil jo sige, at hvis du sætter en stage på, så vil du også kunne begynde at få en Beo Remote One i stedet for en pingvin, ja. Ikke? Ja. Det vil også være meget fedt. Pingvinen, hvad er det? LG Remote? Det er LG Remote. Okay. Ja, det minder altså en lille pingvin. Ja, du har ret. Jo, det havde jeg ikke tænkt over. Nå, jeg har nogle spørgsmål fra de BOTF Champions og BOTF Top Fans, som er på YouTube-kanalen. Må jeg stille dem til dig? Selvfølgelig. Fedt. Martin Konradsen, han skriver, er der planer om, at Deezers funktion bliver 100% den samme i jeres app, som i Deezers app? For jeg savner godt nok flow-funktionen. Ja, det gør jeg faktisk også. Det er faktisk ikke appen, der er begrænsningen her, det er produkterne. Okay. Så produkterne, det der sker, når man spiller Deezer fra sin app, det er, at du rigtig faktisk beder dit produkt om at streame direkte fra Deezers cloud. Og flow-funktionen er en speciel funktion, som gør, at den hele tiden efterspørger, hvad der ligesom kommer som det næste nummer. Så det skal faktisk implementeres på produkterne, før vi kan gøre det i appen. Det tænker jeg har lidt længere udsigter. Det har desværre lidt længere udsigter. Desværre. Jeg må skuffe, men jeg vil sige, at jeg har selv, der er en sag på det, og jeg følger den. Okay. Så har jeg Tesla Olufsen. Han skriver, vil man i fremtiden kunne se en Bang & Olufsen-app? Kunne se én Bang & Olufsen-app? Med det mener jeg, om man kunne integrere, tror jeg, der skal stå. Han er fra Norge. Integrere BO-app og BO-Living-app, eller vil disse to forholde sig hver for sig som i dag? Det ved de nok, ja. Det er en partner, som laver BioLemming-appen og laver den meget specifikt til Home Automation Gateway'en. Ja.
og har nogle features derinde, som jeg ikke ser inde i vores app. Og det er lidt tilbage til de her, kan man sige, den snak, vi havde tidligere omkring kompromiser. Hvis det er, at vi også skal begynde at have home automation inde, så bliver vores palette og vores funktions, det bliver simpelthen for stort. Vi kan simpelthen ikke have så meget inde i vores app, vi har. Jeg vil sige, vi allerede, nogen vil mene, vi allerede har for meget, når du har alt fra TV-remote til Bluetooth-produkter. Så det er en balancens kunst, det er en kompromisets kunst, og jeg ser ikke home automation som en stor del af det i den nærmeste fremtid, nej. Home user, han har et spørgsmål, som jeg faktisk, han hedder Henrik, som jeg også godt kunne være lidt interesseret i. Han siger, hej, er der planer om subkonti under for eksempel en husstandskonto, således at man kan selektere på, hvem der har tilgang til hvilket setup, og hvem der har adgang til almindelig brug. I forlængelse af Henriks spørgsmål her, så kommer Henrik her og siger, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at om små 12-13 år, der kunne jeg vælge, at det her tv og det her setup, det må max spille på volumen 65, og det er kun mig med min pinkode, der kan åbne op for at kunne spille højere. Vi havde alt det der faktisk designet, da vi startede, fordi vi ville gerne have et flerbrugersystem. Men fandt simpelthen ud af, at det var så få mennesker, der efterspurgte det. Så kompleksiteten, det var en investering frem for, kan man sige, return of investment i brugerglæde. Den var simpelthen for lille. Okay. Der er for få multibrugere på vores systemer til det her har kunnet betale sig endnu. Det er ikke betydet med, at det ikke kommer til at ændre sig i fremadrettet, men vores systemer og vores app har primært og er primært ego-brugere, der er brugere på det, simpelthen. En anden ting, lige i forlængelse med det her, med flere brugere og funktioner. Ja. Hjemme hos os, der har vi kun én Deezer-konto. Ja. Og den bruger vi, når vi er derhjemme. Vi er jo alle sammen hjemme lige i øjeblikket. Hvad gør det ved favoritterne? Lige præcis. Ja. Det, der så skete, det var, at Henrik han var til biltræf på Fyn. På det tidspunkt havde jeg en Nissan Skyline R33 GTST, som var sådan Fast and the Furious bil, ikke? Ja. Og der kommer man jo ind som stor kanon på P-pladsen, og den larmer jo som... Den siger knaldet bange, ikke? Jo. Og så tænkte jeg, at jeg skal også høre musik. Og så trykkede jeg lige på musik, og så kom der Moana på fuld knald, fordi at min kone havde hørt Moana derhjemme. Der var jeg jo en helvedeskæl, ikke? Ja. Der ville det jo være meget fedt, at man kunne have en multibrugerfunktion. Fordi der havde hun da gennemtaget den der BO-app med Moana, hvilket resulterede i, at da jeg satte Deezer på i min bil, så var det jo lige pludselig det musik, jeg har hørt. Ja, altså det er lidt den samme historie igen her. Ikke? Det er noget med, at Deezer Family vil vi gerne understøtte. Og vi havde faktisk op som feature request lige efter vi lancerede, efter vi overtog BO Music, fik vi den op. For der tror jeg, at de lancerede BO Family, jeg hedder Deezer Family kort tid efter. Mm. Hvis vi gør det her for det første, så skal vi fortælle produkterne, hvem de hører til, for det er produkterne, der spiller. Så i for eksempel sådan en funktion som flow, så skal den vise dig, om det er dit flow, eller om det er mit flow. Ja. Så du skal faktisk sige til produktet, nu er du ikke på den her konto, nu er du på den her konto. Det gør det, det er ret højt, det er højere kompleksitet, end man lige går og tror. Og så skal der både være understøttelse af flere brugere på appen, men der skal også være understøttelse af flere brugere på vores konto. Og igen, vi har simpelthen ikke haft nok, der har efterspurgt det der, til det virkelig er blevet prioriteret endnu. Men ja, det er at du er ikke den første, der spørger, og jeg vil ikke udelukke, at vi laver det på et tidspunkt, men der skal være en større, efterspørgsel efter det, før vi går i gang med det. Så hvis nu, at brugerne, som sidder og ser den her kanal, gerne vil have den her feature, så kunne de jo gå ind i BO-appen og lave en tilbagemelding til jer, hvor de skriver, at vi vil gerne have muligheden for familieabonnement, eller muligheden for at dele det op. Det kunne man jo gøre. Så hvis der nu var måske 1000 mennesker, der så den her video, så kunne der være 1000 mennesker, der skrev til Thomas, at det vil vi gerne have. Simon R. Jacobsen, han skriver, hej, hvilket er den bedste løsning for at styre sit smart hjem med BO Remote One? Er det Google Home eller Apple HomeKit? Jeg bruger PT begge dele til styring af lys og gardiner. Kører BO Living Hub optimalt, eller er der noget andet, du vil anbefale? Jeg er lige præcis i home automation, der er jeg faktisk ikke så stærk. Jeg har selv rodet meget lidt med BO Living Gateway og HomeKit og Cast, jeg vil sige, eller Google Home. Jeg har haft mest succes med Google Home og integrere den og assistenten sammen med mit lys og min højtalere. Men jeg må indrømme,
Der må jeg være det svar skyldig. Jeg ved ikke, hvad der er det bedste. Nej. Jeg hader at snakke med Siri, men jeg kan godt lide at snakke med Google Home. Ja, og jeg brugte en stykke tid, men nu er jeg så også lidt holdt lidt op med det igen. Altså, ja. Jeg tror, det er sådan lidt en vane med at rende rundt og snakke til sin højtaler der. Jeg synes, det er sjovt i starten, og så på tidspunkt, så synes jeg ikke, det er så nemt længere. Også de første gange, hvor det fejler. Det er jo der, hvor problemet er. Nu havde Google lige lanceret en opdatering, hvor at den slet ikke fattede af noget som helst af, hvad man siger. Ja. Og så bliver man jo bare træt af det. Så bruger man det ikke mere. Ja. Jim Henriksen skriver, savner en mulighed for at oprette faste grupper af højtalere i BO-appen uden brug af Google Home. Ja. Det vil sige, at jeg tror, det han gerne ville kunne, det var at sige, jeg vil gerne spille på min BO Sound 2 og mit Eclipse. Ja. Den højtalergruppe vil jeg gerne høre på nu. Ja. Det er noget, vi kigger på. Uden at skulle gå ind og join dem, ja, men sige, lige præcis. Det her er en fast det er noget, vi kigger på, fordi det er noget, der er blevet efterspurgt ret meget. Okay. Det bliver hurtigt en diskussion omkring, hvad en gruppe er. Er det et rum? Er det det ene eller det andet? Eller det tredje? Så vi har en meget indgående diskussion lige nu omkring, hvordan den her den skal frames, hvordan vi gør det her. Men det er noget, vi kigger på. Der er nogle udfordringer i det i forhold til den funktionalitet, du vil forvente som bruger af det her, vil jeg sige, fordi at når jeg har en gruppe, så vil jeg også for eksempel kunne forvente, at jeg går hen og siger, at jeg vil gerne joine en gruppe. Mm-hmm. Jeg vil ikke kun joine et produkt, jeg vil gerne joine en gruppe eller joine et rum. Nu går jeg ind i min køkken, så vil jeg gerne joine den her statiske gruppe, som hedder mit køkken. Og det gør, at vi ikke kan gøre det for appen alene. Vi skal have produkterne med. Ja. Og lige så snart vi snakker produkt, app, helheden og cloud, så at sige, for at kunne gemme de her grupper, så bliver det en større ting. Men ja, vi kigger på det, og vi håber på at også have noget i det her område i 2021. Okay. Ja. Rune Bergendorf, han skriver, det var faktisk ham, jeg havde med i første afsnit af BOTF for podcasten med Has.io. Han skriver, hvordan ser det ud med multiroom versus AirPlay fremadrettet? Mm. Med produkter som Balance og Level, som er lanceret uden multiroom, kan man forestille sig, at AirPlay bliver bagt ind i BO-appen? Det kan man ikke rigtigt. Efter så meget som jeg ved omkring, hvordan Apple holder deres teknologier tæt til kroppen, så har vi simpelthen ikke lov igennem iOS at integrere med AirPlay. Jeg ville rigtig gerne kunne gøre det, fordi at så kunne vi lave nogle fede integrationer imellem. Det må man sige. Men vi får simpelthen dig, de udstiller ikke nogen API'er, som det hedder, til at vi kan tilgå AirPlay-funktionalitet fra Apple. Og det er jo det, Chromecast gør, eller Google gør. De gør godt. Der må man jo gerne. Ja, men det, så vidt jeg ved, så kan du kun igennem assistenten. Så skal du bruge assistent-API'er. Og det vil sige, at du interagerer med assistenten, og assistenten interagerer med dine cast-devices. Ah, okay. Så det er den vej rundt. Så du leverer det? Ja. Ja, okay. Jeg er med. Kenneth Rasmussen, han skriver, ser vi Spotify integreret i BO-produkter-appen, eller produkter-app igen? Du kan jo allerede lave Spotify presets på din balance og din level. Ja, men hvad hvis vi snakker BO Sound 2? BO Sound 2, der tror jeg desværre, det må blive nej til, i hvert fald til Spotify presets, så vidt jeg ved. Men der er vi igen over i et produktsoftware, og der må jeg lige være svar skyldig med det præcise roadmap med appen. Det vi snakker om, ja. det jeg tror Kenneth han mener, det er, ser vi Spotify inde i BO's app igen? Yes. Spotify siger nej. Det er, okay. sådan, det er det korte svar. Og det gør de, fordi at de gerne selv vil eje deres interfaces. Mm. Vi havde nogle Spotify-integrationer med, hvad var det, det hed? BioMaster 5, tror jeg. Yeah. Og der lukkede de simpelthen API'erne ned. Og kort tid efter, så tog de sådan en forretningsbeslutning omkring, at man ikke må tilgå deres API'er fra third-party apps. Men Spotify Connect er der jo stadig. Spotify Connect er der stadigvæk, men de vil gerne have, at du styrer content igennem deres egen app. Igennem deres egen app. Okay, modtaget. Hvad med sådan nogle teknologier, så som Tidal, integrationen? Ved du noget om det? Room for eksempel? Room. Begge to nogen, som vi kigger på, der som er interessante i forhold til vores størrelse. Ja. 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 Ja, det er det nemlig. Jeg er i gang med at i BOTF for podcasten, der er et af afsnittene fremadrettet, kommer til at handle om Rune nemlig, ja. Om hvordan man gør det, men det er jo et helvede med BO's produkter, fordi du skal have en player et andet sted. Ja. Så det er lidt omsondsligt i øjeblikket, men det ville være fedt, hvis I fik det integreret i hvert fald. Jeg tænker, nu når man sælger højtaler til 500.000 kroner, ville det da være fedt, at man kunne få den største udbytte af dem, ikke? Jo. Så har vi Jakob Lisberg, han skriver, savner nemmere adgang til lydstyrke på de forskellige højtalere. For eksempel direkte i hovedmenuen, oversigten over ens, der står, hvor sigtet over det. Jeg forstår ikke helt, hvad der står.
Jeg tror, det han savner, det er nemmere adgang til lydstyrke på de forskellige produkter. Ja. Vi har et par forbedringer på vej og planlagt. Vi vil gerne lave en mere ensartet, jeg tror, jeg har været lidt inde på det før her, lidt ensartet tilgang til playeren, det vil sige, alle produkter tilgås på samme måde inde i appen, når du er der. Så hvis du vælger et produkt, så kan du også hurtigt tilgå det, så kan du hurtigt gå ind og sige play, pause, prøv next og volumen. Så kigger vi på nogle forbedringer i din widget, hvor du kan gå ind og få basic kontrol af de samme ting. En overordnet samlet volumestyring i det, vi kalder home, som er der, hvor du har din produktliste, har vi ikke umiddelbart på bidding. Okay. Modtaget. Så har vi Jim igen. Han skriver, jeg har lige et spørgsmål mere. Han savner også, at man ikke kan høre ens musik, NAS, TuneIn, Deezer, radio osv. på sin trådløse Beoplay HXX hovedtelefoner. Ja. Og det er jo fordi, at det ikke er der via appen jo. Ja. Hvis vi skal gøre det, så skal vi streame fra appen. Det vil sige, den musik, du nu vælger, den skal streames ned til din app, og så skal din app afspille den med dens medie. Eller, det vil sige, telefonens medieafspiller skal spille den, og så vil den komme ud på din hørelse. Ja. Det vil sige, vi har haft lidt efterspørgsel efter det, men ikke så meget endnu. Vi kigger på det i forhold til BO Radio, og ser om det er interessant, men vi er ikke noget, vi er gået i gang med endnu. Jeg vil sige, BO Radio, jeg er jo rigtig bange for, hver gang I begynder at lave jeres egne ting. Ja. men den er faktisk ret fed. Den er... jeg synes, det er fedt, at jeg er fri for at lave en konto, og ja, det hele det bare spiller. Det er dejligt. Michael Simonsen, han skriver, hej Henrik, jeg har et stort ønske til BO-appen. I Deezer har jeg en playliste med min favoritnummer. Den vokser hele tiden. I Deezer er der pt. 1066 nummer. Når jeg afspiller min playliste fra appen, er der, så vidt jeg kan se, kun overført 300 numre til afspilning. Så der er således en masse numre, som jeg aldrig får hørt. Det burde være let at udvide kapaciteten i appen, så man også kan overføre en stor playliste. Ja. Jeg kunne foreslå, at der var plads til minimum 5.000 numre. Ja. Det er den gamle platform, som jo hed AC-platformen, den havde to generationer, den havde en 1 og en 2. Og den begrænsning, den ligger faktisk tilbage til den første platform. Hvis vi sætter mere end 300 numre i den playkø, så tager det så lang tid, så vi løber ind i nogle problemer UX-mæssigt, som vi ikke sådan har fundet en god løsning på. Vi har lige lavet en test, og jeg tror, vi kommer til at bombe den til i hvert fald omkring 1000 numre. Jeg ved ikke, om vi kommer helt op. Det er simpelthen et performance-problem at overføre så mange numre til dine højtaler. Okay. Så det er noget helt teknisk. Så den henter det faktisk, fordi så det er ikke bare en henvisning? Vi lægger en hel masse metadata, som repræsenterer hver især et nummer. Det tager vi fra clouden og smider ned på højtaler. Modtaget. Det giver mening. Hvis det havde kommet fra clouden, vi bare har sagt, spil den her playlist, og så havde den hentet med en af gangen. Så havde ingen problemer været. Kenneth Rasmussen, han skriver, hvad med betjening uden for wifi, så man for eksempel kan slukke sine enheder udefra? Vi har faktisk et stykke tid arbejdet på noget, som vi kalder Product Health Center, som er en måde at servicere brugere på en bedre måde. Hvis du har et problem, så kan du ringe til support, og så kan du så sige, at give tilladelse til, at vi må tilgå dine produkter remote. Og det vil sige, at en supportmedarbejder kan gå ind, og de kan gå ind, og så kan de så læse visse konfigurationer, de kan gå ind og se, om der er netværksproblemer, og de kan gå ind og factory reset, og de kan gå ind og reboot dine produkter. Mm. Den funktion kan faktisk også bruges til remote kontrol, og det vil sige, at via din app kunne du i teorien tilgå den samme cloud og tilgå dit eget produkt. Vi skal være utrolig påpasselige med remote kontrol. Mm. Der er noget sikkerhedsmæssigt her, som gør, at det her det er lidt farligt, men det er faktisk lige for nylig kommet op som et forslag fra en af UX'erne, om der kunne være noget interessant ved at udnytte den her funktion her. Så vil sige, at vi kigger på, om der er noget der er værd at udnytte, men vi skal lige kigge på nogle use cases først. Hvor er det, du som bruger vil have brug for at gøre det her? Mm. Så ja, vi kan gøre det. Ja, vi har infrastrukturen til det. Der er sikkerhedsmæssige forhindringer, og der er use case-mæssig udforskning, som vi er i gang med. Det er modtaget. Jonas Levering, han skriver, hastighed, hastighed, hastighed. En app skal ikke være 4-5 sekunder om at starte op, bare fordi man skal justere volumen eller andet. Mm. Der er ikke behov for at se en animation ved start, den skal bare starte af zap. Gerne under 1 sekund.
Og der må jeg give ham lidt ret, fordi når jeg går hen på min iPad på væggen, så står der det her BO-logo, jeg står og venter. Ja. Jeg vil sige, at den er glæd. Det er noget, vi kommer tilbage til med jævne mellemrum. Vi vil sige, vi kigger altid på performance med nok 2-3 måneders mellemrum, så går vi tilbage, og så kigger vi på igen. Det, der sker tit med sådan en app, det er, at du fylder mere og mere på, og så i og med, at du også vil gøre flere ting, så sker der også flere ting, når du starter en app op, og der er også simpelthen bare mere kode, der skal læses ind i hukommelsen. Jeg tror ikke, vi kommer ned på et sekund, men jeg vil bare sige på, at jeg har lagt mærke til nu også selv, og jeg har fået det fra andre, at der er sket en forøgning af boot-tiden, som vi kalder det igen. Så vi kigger på det igen, og den er faktisk på det næste sprint, som det hedder lige nu her. Det vil sige, at vi er opmærksom på det. Det er ikke sådan, at der kommer en løsning hurtigt, for det er ret vanskeligt at gøre det her. Jeg tror desværre ikke, vi kommer ned på et sekund, men vi kommer i hvert fald længere ned. Okay. Det skal lige siges, at animationen er ikke noget, som vi bare gør for lir. Den skjuler faktisk noget, vi gør inde bagved. Ja. Så det er ikke for sjov skyld. Det er sådan, at du har en lille smule at kigge på, mens vi rent faktisk gør tingene klar ind i baggrunden. Det giver også meget god mening. Han skriver også, kig ind i forsimplingen af UX, eventuelt, så man kunne vælge to modes. Et mode er håndtering, og et mode, hvad står der her? Et mode, hvor meget er håndtering og indstilling af device, det vil jeg mene, er det nuværende mode. Og et mode, hvor det er mere orienteret i forhold til dagligbrug. Mm. Det vil sige, at du har et til dagligbrug, og så har du det, som du ser i dag, så nok lidt mere af indstillingsniveauet. Det vil sige, hurtig load, tilbage til punkt 1, og direkte start, stop, next, volume og valg af devices. Ja, det kan jeg godt følge. Jeg vil sige, der er vi igen også lidt over i det her med, at der er to forskellige slags brugere, og det er vanskeligt for os at lave en differentiering imellem de to brugere. Vi bliver nødt til at have nogenlunde den samme oplevelse, og det er desværre sådan for lige præcis den bruger, at de fleste kommer faktisk ind for at konfigurere. Mm. Og det kommer så også til at påvirke en lille smule dem, der kommer ind til daglig brug. Er det fordi, at de bruger AirPlay og Chromecast? Jeg vil sige, en stor del af dem bruger AirPlay og Chromecast, eller er on-the-go-bruger af vores portable produkter. Okay, fordi jeg bruger altid jeres app til at spille radio og til at spille musik for Deezer og via min DLNA-server. Og den skal starte hurtigere op, og jeg vil sige, nogle af de ting, som vi også kigger på omkring playeren, det kommer også til at forbedre den her daglige brug use case. Så vi vil prøve at opnå med noget af den her refaktorering, som vi kalder det, eller den her navigationsændringer, som vi laver, det er, at vi prøver at lave en oplevelse, som tilpasser sig mere dig som bruger, som rammer dig mere, hvor du er. Så hvis du er også afhængig af, hvor mange produkter du har, og hvad for nogle produkter du har, så skal du have en UX, der tilpasser sig. Men det kommer til at være den længere bane, det her, for det tager altså et stykke tid at lave det her om. Modtaget. Thomas, jeg har ikke flere spørgsmål. Tak for... Det er mig, der takker. Tak fordi jeg måtte komme og hilse på dig, og høre ind omkring din dagligdag. Jeg håber, at der er mange derude, der synes, at det har været spændende at møde Thomas. Nu har jeg jo skrevet manden bag BO-appen, og du har da både fået lidt ris og lidt ros i dag. Og det var fedt, du ville svare på alle spørgsmålene, og det sætter vi stor pris på. Det har været en fornøjelse. Jeg vil sige, jeg følger jo igen, som vi også har snakket om, det er, at jeg følger jo med i forums, jeg følger med i både Teknisk Forum, og jeg følger med i BO-world også. Vi gør vores for at komme jer i møde, og jeg håber, at det her det nuancerer en lille smule nogle af de prioriteringer, vi bliver nødt til at lave en gang med. Helt klart, helt klart. Tak for det. Selv tak. Til jer derude, det var det, vi havde i dag herfra på BOTF, så kan I have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej. Hej.
gotta be fucking kidding.